Vi lagde ud med Brahms, fordi det var Pers yndlingskomponist. Og nu skal vi til noget musik, som er skrevet i Pers tid. Og jeg starter med navnefællen Per Nørgaard. Vel nok den største nulevende danske komponist. En komponist, der har betydet rigtig meget for Danmark og modtaget et utal af priser. Sonnings musikpris, Lili Boulanger-prisen, Nordisk Råds kulturpris. Og han har skrevet over 300 værker på over 90 timers musik. Det, som jeg vil spille af Per Nørgaard nu, det er to miniaturer fra suiten Nine Friends, altså ni venner, som er to afbildninger af hans nære venner, deraf titlen. Det interessante ved det her værk, det er, at Per Nørgaard, han ikke afslørede, hvem vennerne egentlig var. Men jeg var så heldig at få lov at spille for ham for nogle år siden. En meget, meget inspirerende oplevelse. Og jeg spurgte ham, men Per, kan du ikke lige fortælle mig, hvem er de her venner? Og jeg skal spille to satser. Den ene hedder Elusive, og den anden hedder Big Brother. Og Elusive er sådan en undvigende karakter, meget distræt. Og så Big Brother, det er den her meget store kontrast til det, med faktisk en tangorytme, og den er meget pågående. Og Per, han afslørede faktisk, at den undvigende, den distræte, den havde han skrevet til sig selv. Så han er altså sin egen ven. Det synes jeg var enormt sympatisk. Så her kommer Elusive og Big Brother.
Gennem de blå stakit ser vi verden i striber. Den er grønt græs, røde bjerge i horisonten. Der er små indianerhuse, hvor solen kan sove, når den er gået ned. Der er sten, der ruller som hoveder af glemte folk i brændingen. Højere oppe i skrænterne bor tiden. Hele tiden den ureagerlige skrift og dens fortvivlede tegn, som hundeskavler viklet i snorespil, som små børns hænder kan strikke billeder med. Strikke dem op og rive dem ned. Store hvide bjørne går på bunden af de dybeste fjorde. Hvor skal de hen? De skal ud til ørkenen. Der møder de Maigret, og sammen går de uden at blinke videre ind i antropien, mens arkeologerne synger. Dejligste kære små vinduer, små rækker sten, små fattige telte. Ja, ja, tåge på tinden, solskin ved foden, tågens skinhule stejler over slugten. Dette digt kender I måske, det er Peter Laugesen, og det kan I finde i bogen. Jeg tænkte, at det var lidt relevant i forhold til det næste stykke, som jeg skal spille. Det er den engelske komponist Benjamin Britten med stykket Night Piece, eller Natstykke. Som titlen jo foreslår, så er det åbent for fortolkning. Men jeg ser det lidt ligesom nogle af Per Kirkebys malerier som afbildninger af naturen. Jeg forestiller mig, at det her er naturen, der er ved at falde til ro. Og så alligevel ikke, for naturen sover jo aldrig. Så hvis I har lyst, kan I lukke øjnene og lade jer lulle med naturens rytmer. Thank you.
Ja, Kirkeby var som bekendt ikke bange for at tage nogle af de store og mørke emner op. Vi kender jo hans store maleri, Der Weltuntergang, verdens undergang. Det samme tema optog komponisten Sergej Prokofjev. Han afbildede grusomhederne fra 2. verdenskrig, før de overhovedet fandt sted. Han skrev 3 store krigssonater for klaver, som var en halv time, og de beskriver, som I vil høre om lidt, krigens rædsler, grusomheder og kampe, men også indimellem noget satirisk, ironisk, ligesom skæbnens ironi. Jeg vælger så kun at spille finalesatsen fra hans første af de 3 krigssonater. Og den er faktisk allerede komponeret i 1939 og 1940, så det var virkelig som en slags fremtidsmusik. Musikken her er fyldt med dissonanser, den er i A-mol, og igennem hele satsen, så bliver man pint og plaget. Og til allersidst, så ender satsen i dur. Som en pludselig sejr, måske. Thank you.
Skal vi til aftenens sidste komponist, og det han hedder Rodion Chedin, og han er faktisk skyld i, at jeg står her i dag. Det er nemlig sådan, at Torsten Bløndal, manden bag bogen, han så mig spille det her værk på fjernsyn. Jeg medvirkede en koncertudsendelse for DK4, hvor jeg spillede det her værk, og Torsten så det og tænkte, det vil passe ind i lejligheden. Og deraf fødtes faktisk ideen til at stable det her arrangement på benene. Så jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi jeg har fået lov til at komme her i dag. Det er mig et stort privilegium at ære så stor en kunstner som Per Kirkeby. Og jeg er utrolig glad og taknemmelig for det. Så nu kommer to polyfone stykker af Chedrin. Musik, der blev til, da truslen om atomkrig var på sit højeste. Cirka 1961. Faktisk så skrev Chedrin de her to værker til den internationale Tchaikovsky-konkurrence i Moskva, hvor der var deltagende fra hele verden. Den første del er en tostemmig invention, hvor han gør lidt grin med livets eksistens, kan man vist sige. Og så kommer hoveddelen, basso ostinato, som er de her uhyggelige basgange i venstre hånd. Og i højre hånd, så kommer der lige pludselig morsekoder, et SOS. Er det et skrig om hjælp? Var det et budskab til de internationale deltagende ved konkurrencen? Det må I bedømme. Tak fordi I lyttede, og god fornøjelse med Chedrin.
Ja, vi har tak. Det kommer ikke så godt. Ej, det er ikke så godt. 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 Det er